Hej alle sammen. Så nu vil jeg godt lige vise en ting, som jeg er rigtig glad for at have fået. Ej, hvor er mit ansigt bare lyst. Hvorfor er det det? Kan jeg ikke få det til at virke? Nå, ja, jeg vil bare godt vise en ting, som jeg er rigtig, rigtig glad for, at jeg har fået. Så ja, der viser jeg bare nu. Det er One Direction Our Moment. Det er helt vildt. Jeg er bare så glad for den. Og dufter så godt. Okay. Så er der sådan en lille sæde. Du må se det med alle deres autografer. Oh my god. Ja, undskyld for min nejlak. Den er lidt dum. Og så er det skrevet sådan noget. Okay, jeg ved ikke, om jeg siger. Det er ikke så godt engelsk, så jeg prøver bare lige så godt jeg kan. Okay, we will love it every step of Okay, jeg dropper med at læse det. Her viser jeg det bare lige. Og så kan jeg læse det sådan ned i beskrivelsesboksen. Så ja. Der er faktisk bare lige en ting, jeg vil vise. Og det er 30 ml. Jeg kan lige vise æsken, fordi den står jo oppe på sin æske, når den ikke bliver brugt. Så ja, jeg viser jer den. Den er sådan en her. OMG, han er bare så flot. Nej, ja, ja. 30 ml. Ja. Yay. Yay, yay, yay. Ej, jeg er virkelig så glad for den, og jeg kan virkelig godt lide de dekorationer, der er på. Den der blomst, for eksempel, så man kan røre ved den. Og ja. Fordi jeg døbte til den, fordi jeg har sprøjtet lidt parfume på den, så yay. Men altså, det er jo helt vildt. Jeg var så... Og så den der lille krone, der er heroppe. Jeg elsker det bare. Og ever jord. Så, ja. Nå, men det var bare lige sådan en ting, jeg bare lige ville vise. Ja, jeg sprøjtede det lige på mit håndled, så... det dufter så godt. Ligesom denne her. Er du gal? Jeg elsker det. Ja, det var bare lige sådan en ting, jeg ville vise. Så skriv nogle flere ting ned i kommentar om hvad for en næste video jeg skal lave. Så vi ses alle sammen. Hej hej.